I 2023 stemte et stort flertal i parlamentet for, at lootboxes og mikrotransaktioner i spil er noget, der bør kigges på i fremtidens digitale strategier. Et helt centralt aspekt i denne diskussion er parlamentets bekymring for, om børn kan udvikle afhængighed af det, nogle betegner som gambling i spil. Men kan lootboxes og mikrotransaktioner i spil overhovedet sidestilles med gambling på casinoer, som ved lovgivning har en aldersgrænse på 18 år? Og er der overhovedet tale om et reelt problem? Der er ingen tvivl om, at der er rigtig mange penge i gambling. Og hver eneste dag, der taber danskerne et sted mellem 26-27 millioner, og vi taber 10 milliarder om året. Og det er klart, at det der er også andre steder, det er også det i forhold til gaming, og man kan sige, at det er også i forhold til alle de her mikrotransaktioner, hvor man hele tiden sådan kan få nogle penge ud af folk. Jeg har en dreng, der spiller Fortnite, hvor det lige præcis er dag, du kan købe det inden kl. 23.59, og ellers kommer det aldrig igen. Det er der jo en masse penge i, og på den måde så har gaming jo taget nogle af de her gambling-mekanismer ind i det i forhold til sådan hele den der fastholdelse og lysten og det der med lige ved og næsten. Der er absolut nogle ting, de har brugt der. Der er ingen tvivl om, at de bliver yngre og yngre, og det kan vi også se på den her prævalensundersøgelse, hvor vi nu kan se, at vi har procentvis lige så mange børn og unge, der har udviklet ludomani i gruppen 12-17 år som en voksgruppe. Så det stiger. Og i forhold til Center for Ludomani, men der har vi nu 34% af dem, der henvender sig til os, de er 25 og derunder. I 2009 var det 7%. Så der sker virkelig en stigning. Og det er klart, fordi spillet er blevet så normaliseret, og det er bare noget, vi gør. Altså, vi skal have vendt den her kultur, hvor spil om penge, det er bare harmløs underholdning. For det er det ikke. Den historie vi simpelthen bagud med, og det kræver massiv indsats i forhold til at gøre os alle sammen opmærksom på, at det her, det er også noget, vi skal tale med vores børn om, og vi skal ikke spille med vores børn. En styrkelse af penge kan betyde, at der sættes flere aldersgrænser på forskellige mekanikker i spil. Men som det ser ud lige nu, så er pengesystemet blot en anbefaling og ikke en regel. Men er der udsigter til, at disse aldersgrænser bliver til reel lovgivning i EU, som f.eks. i England, hvor man ikke kan købe et 18+ års spil i butikkerne, hvis du er under 18 år? Udfordringen PT er at skabe nok fokus og forståelse på spilindustrien og på gaming som fænomen til, at det bliver taget rigtig seriøst. På europæisk plan så har der været et par rapporter det seneste års tid. Siden dem så er der ikke sket forfærdeligt meget. Og det er derfor, at jeg jo sammen med et par enkelte andre kolleger, der også interesserer sig lidt for området, jo kontinuerligt prøver at lægge et moderat pres på, at der skal ske noget på det her område. Nu er vi jo relativt sent i mandatet. Tommelfingerreglen er, at noget, der ikke er fremsat, altså noget, der ikke er foreslået endnu, det når ikke at blive færdigt. Ting, der ikke når at være forhandlet færdigt inden årsskiftet, når ikke at blive stemt om. Så vi er lidt for sent i det indeværende mandat. Det tidspunkt i den femårige periode i Europaparlamentet, hvor man har allermest indflydelse på, hvad der rent faktisk kommer til at ske i europæisk lovgivning, det er den første måned, hvor der skal nedsættes en kommission, der skal laves et arbejdsprogram for kommissionen. Og der vil man jo så for eksempel kunne møde op til, screeningen, altså der, hvor man udspørger ham, der skal være kommissær på det område, der handler om kultur og fritid osv., og prøve at få ham til at lave nogle bindende mål for, at han rent faktisk vil sætte fokus på det her. Fordi lige pt. Sker der ikke så meget i PC-regi. Så hvad kan vi gøre for, at børn og unge ikke bliver afhængige af spil? Det svarede Henrik Trane Brandt på. Hvis vi møder nogle mennesker i vores omgangskreds, hvor man tænker, at der er et spilproblem, så er det vigtigste i første omgang, det er, at I talsætte over for det menneske og sige, prøv at jeg bliver bekymret for dig på grund af det og det og det og det. Og så er det klart, at hvis vedkommende siger, at du har ret, det her det er løbet fra mig, jeg kan ikke styre det, jamen så er det jo rigtig fint at ringe til Center for Ludomani, eller det er et af de andre behandlingssteder i forhold til ludomanidelen. Det, der har været rigtig vigtigt for Center for Ludomani, vi står for stort set det meste af forebyggelsen i Danmark på gamingområdet, jamen det er jo at gøre forældre og fagpersoner opmærksom på, at i gamingverdenen, der er nogle gamblingmekanismer, som vi bekymrer for i forhold til deres børn. Med tjekspillet, der kan forældre eller fagpersoner gå ind, og så kan de læse om det enkelte spil. Så for eksempel, hvis det er Fortnite, så vil man kunne se, hvad er det for noget spil, og er der noget, vi synes, der man skal være opmærksom på, og snakke med sine børn om. Så på den måde er tjekspillet tænkt til at give noget mere viden. Fordi det, vi også skal huske på, det er, at den generation forældre, som jeg hører med til, vi er jo ikke levet op i den her tid, vi har ikke meget forstand på det, så derfor har vi brug for noget mere viden, det er derfor, vi har lavet det. Hvad synes I, er lootboxes det samme som gambling, eller er det det samme som at pakke en pakke Pokémon-kort op? Skriv til os og husk at læse flere artikler på arkaden.dk, og så lyt til vores podcast.